sammen, velkommen tilbage til Sandhed eller Konsekvens. Det, som Sandhed og Konsekvens stikker ud på, det er, at vi har et hjul herovre. Den spænder vi simpelthen på skift, og så har vi en app her, der hedder Sandhed eller Konsekvens. Og så skal vi bare vælge ud fra det, om det skal være sandhed eller konsekvens. Og det er faktisk bare det handler om. Og i dag, der har vi Mollers kæreste med. Ja. Hej Anne. Hej Guldborg. Yes, Jut. Jeg tror, vi skal til at gå i gang nu. Tag en spinder, Anne. It's sandhed. Anne. Ja. Vil du helst have ingen fingre eller ingen albuer? Ingen albuer. Hvorfor? Vil du helst have ingen fingre eller være italiener? Hvorfor er det italiener? Vil jeg helst være en hammer eller vil jeg helst være en blæksprut? Jeg tror helst, jeg vil være en molle. Du er lidt nede om dyr. Så det vil sige, at hun vil helst ingen albuer have. Så går vi videre. Konsekvens. Pislor. Ja! Så gemmer jeg mig om bag det her Doritos-tæppe! Jeg er vågnet fra mit spa-bad. Okay, er du klar? Ja! Du skal slikke på tæerne af en anden spiller. En anden spiller. Jeg gør det med begge to. Det var voldsaltet over på den der side. Nu er det guldes tie over! Okay, Gulle, du skal tage din telefon frem, og så kun ved hjælp af dine albuer skal du prøve at skrive et opslag på Instagram, eller Snapchat, eller whatever. Okay. Det er jo ikke nemt, det her. Nej. Den gik ud. Det her er skrevet med albuen, og så skal du bare poste den. Jeg vil godt godtage det. Jeg vil godt godtage det. Helt ærligt! Så er det Andes tur! Konsekvens. Er du klar? Du skal grunde som en gris. Prøv at gøre ligesom du gjorde i går, da du var ved at dø af grin. Nøjagtigt det samme. Nu er det mig en tegn, tager det til at spænde den tegnhegn. Og det blev en fejnhegn. Jeg skal gemme alle på retoren. Molle? Ja? Hvis du kunne vide én ting fra fremtiden, hvad skulle det så være? Om jeg bliver skuespiller. Hvad? Nej, de svin. Jeg tror, at jeg vil vide, om jeg bliver skuespiller. Og ikke bare sådan en... Jeg er statist. Men rigtig skuespiller. Som Mads Mikkelsens skuespiller. Ja. Yeah. Spænd, oh, Guldborg! Sandhed! Nej, for sandhed. Slap af. Hey, Gulle! Yeah. Du skal beskrive dig selv med 5 ord. YouTuber. Selvstændig. Sjov. Rostræk humor. Jeg er Gulle, og jeg er humor. I her det. Jeg kunne sige gamer. Jeg vil godt gå til gamer. Ja. For det andet store. Fun hype. Er du klar? Ja. Spørgsmålet er, hvad er det mest pinlige, du har gjort indtil nu? Det var nok, der sådan tis i en hæk, sådan foran sådan ret mange mennesker. Så det var simpelthen... Og pils i en hæk foran mennesker. Yes. Er vi klar? Ja. Konsekvent. Hvorfor får jeg det lort hele tiden? Det plejer at være guidebite. Du skal stå som en hund, indtil det bliver dit tur igen. Op med dig, din køder. Mau. Ja. Min tur. Konsekvent. Jeg gider bare ikke de konsekvenser. Yeah. Okay. Jeg føler bare, at det er sådan en dårlig en at lade lande på. Det kan jeg slet ikke lide. Ved du, hvad du kan få lov til så? Du kan få lov til at synge din yndlingssang. Sig til de andre, at jeg er på vej. Det er sjovt, fordi det er bare mega dårligt. Så det er jo bare derfor, du skulle synge den jo, fordi det lød bare helvede til. Anne? Ja? Hvad vil du gerne gøre i fremtiden, som du ikke tør gøre nu? Nok at være mere spontan og komme mere ud blandt mennesker. Sådan tage på ture. Så bare tænk, kunne det ikke være fedt at gøre det der? Så bare gør det. Det er min tur nu, fordi så kan jeg kraftedeme sætte bolden igen. Konsekvens! Are you kidding me? What the f***? Hvad var det for lyd? Jo. Du må ikke svare ja eller nej i resten af spillet. Er det fint? Måske. Hvis tur er det? Det er mig. Okay. Sandhed! Ja, du. Spørgsmålet er, piller du næffe? Ja, det gør jeg. Det tror jeg næsten alle gør. Det er ikke engang et spørgsmål, fordi jeg tror, jeg har det på video flere gange, at du sidder.
Og efter guld dog. Så er det Arnes Tower. Sandhed. Hvornår spionerede du sidst på nogens beskeder? Det må nok have været... Altså, det har været i den uge, eller altså i sidste uge. Har du kigget nogle af mine beskeder igen? Ja, hun har, så prøv at se, hvordan hun sidder og smiler lumsk over på dig. Puh! Så er det min turret! I får ikke at se, hvad det er. Men det er... Ja, det er konsekvens. Hvorfor er det jeg for konsekvens? Helt til! Er du klar på din konsekvens? Ja. Du skal opføre dig som en gorilla i et minut. Det behøver sgu da ikke ændre noget på, så. Det er fordi, han er en avokat! Jeg smiler bare imens. Ej, gider du lade være med det? Kan du se den der toiletrulle derovre? Ja. Det skal du lige hente. Lav en hat af toiletpapir og behold den indtil din næste tur. Er det godkendt? Ja. Ja. Det kunne have været sjovere, hvis det var med brugt toiletpapir. Tror jeg ikke, det er konsekvens til Anne. Ja. Ja. Gentag den sidste sandhed eller konsekvens. Og det var min med toiletpapir satten. Det er flot! Ja! High five! Ja! Sandhed for en gang skyld! Hvilket dyr minder mest om din personlighed? Dogen dyr. Jeg vidste, du ville sige det! Jeg tager en spinner! Rend mig! Du må forresten tage hatten af! Ja! Udfordringen hedder, lad spilleren til højre for dig. Tag en monobryn i dit ansigt. Jeg tror hellere, jeg vil have en ostepop op i røven. Det ligner sådan en mukken øjenbryn. Der er det andet. Du må tage dit hovedbånd af. Hvad har du altid gerne ville have, men det har altid været for dyrt at købe? Jeg vil altid gerne have sådan en stor iPad til at sådan tegne på, hvor du kan få sådan en pind og det hele med. Ja, altså drawing pad. Ja, den der drawing pad, den der helt store en, der næsten ligner en computer. Så blev det din tur, Molle. Yes. Ja! Du skal synge opera. Det er Peter Edderkop. Ja, overvej, det var sådan. Lille Peter Edderkop kravler på muren. Så kom rønnen, huske Peter. Jeg er blevet en hel spimmel af at synge opera. Det er en konsekvens. Det giver af. Stå op, indtil det bliver din tur igen. Så står jeg bare her. Ej, det er en konsekvens. Du skal sutte på en tepose. Ej, ad. Du skal flyve med tepose. Ej, helt ind i munden. Du skal suge på den. Sutte på den. Og så namme, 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 namme. Den er god, er den ikke det? Den er sgu godkendt. Ja. Ej, må du bare kaste op hele tiden. Så er det med en tegn. Sandhed. Hvad er den mærkeligste drøm, du nogensinde har haft? Jeg tror faktisk nok, jeg har fortalt drømmen her i. Hvad er din anden mest mærkelige drøm? Jeg har engang, og jeg tror nok, jeg har fortalt jer to, men jeg ved ikke, om jeg trækker. Nogle gange så drømmer jeg, at jeg får for eksempel sådan Spider-Mans kræfter. Og der er altid én person, jeg gerne vil vise det til. Men når jeg så endelig viser folk det, så virker det kraftigt væk. Så kan jeg gå, og jeg kan gå og skyde spil med at kravle op ad væggen, men lige så snart jeg vil vise det sådan nogen, så virker det ikke totalt nederen drøm. Så står du bare sådan foran fremmede mennesker, så... Sandhed! Konsekvens! Du skal imitere en kendt YouTuber, og du må ikke vælge mig. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal lave noget af det mest vanvittige, der nogensinde er lavet på dansk YouTube, hvor vi skal springe ud fra 4.000 meters højde. Du kender den godt. Du kender den godt. Du ved godt, hvem jeg er. Jeg kan give dig et svar. Ja. Hvor svært kan det være? Boom! Så er man jo nede. Det er IQ Mellep Pop! Ja, den er godkendt! I hope! Alt du skal sige resten af spillet skal synges til hip hurra, det er din fødselsdag. Nu er det din tur til at spinde hjulet.
på. Det blev en sandhed. Hvis du kunne vælge en superkraft, hvilken skulle det være og hvorfor? Umiddelbart vil jeg jo sige Spider-Man, fordi han er min yndlings. Jeg tror, jeg vil tage Superman, fordi vi lever i Danmark. Og Spider-Man, han kan ikke svinge sig i Danmark i de her små huse, vi har i Danmark. Det kan man ikke, så jeg vil hellere bare flyve rundt i stedet for. Superman er ikke en superkraft, det er flere super ting blandet sammen. Der stod der ikke, hvilken superhelt. Nej, superkraft. Så ville jeg kunne flyve, så kunne jeg bare flyve væk fra folk, når jeg stjæler deres sukker. Vi giver den en lille bitte spinner. Det er en konsekvens af, at du skal præsentere vejrudsigten med en dialekt. Jo, du hører det. Hvad? Ja, nu skal vi have en vejrudsigt herovre på Bornholm. Hvis vi kigger ind fra den vej, så det bliver koldt. Det lyder bare som om, at du var en dansker, der prøvede at snakke svensk. Jo, nå, no, så snakker de sådan her. Nøjagtigt det samme. Fin! Sådan hit. Er du klar, babe? Ja, Din sidste sandhed er, hvis du nogensinde fik lavet en film om dig, hvem skulle så spille dig? Jeg vil sige, det skulle være Miley Cyrus, fordi hun også har lavet skuespil, og hun har krøller. Det skal være Miley Cyrus, fordi hun har krøller. Stop! Ej, det blev en sandhed. Det vi bad er den største løgn, du nogensinde har fortalt i en Facebook-opdatering. Det er en her. Det var dengang, at virusen der var rigtig op og brede sig. Måden vi sparer toiletpapir på. Step 1. Skid. Step 2. Hiv ét stykke toiletpapir af rullen. Step 3. Placer toiletpapir stille og blidt på anus. Step 2. Lad dit lort tørre. Step 3. Ryk papiret af. Så har du tørret dig og sparet papir. Er du klar til dit sidste spørgsmål? Nej, nej, nej. 3, 2, Jan. Reinheit. Hvad er den ene ting, du stadig til den dag skammer dig allermest over? Der var en gang inde på Esbjerg Banegård, hvor jeg skulle med tog. Der kan jeg huske, der kommer en hen og spørger mig på engelsk, fordi han skulle åbenbart det samme sted hen, som jeg skulle. Ja. Men han kunne ikke forstå dansk, han kunne ikke finde ud af noget som helst, hvor han skulle hen. Så jeg sagde jo bare, at han skulle komme med i det samme tog, som jeg skulle med. Og så da jeg sidder inde i det der tog i 5-10 minutter eller sådan noget, så finder jeg ud af, at jeg er i det forkerte tog. Et lille minut inden det tog det kørte, der skyndte jeg mig ud af toget og med det, jeg rigtig skulle med. Så han har været inden det tog og bare kørt med det tog. Lige siden da jeg bare var sådan, hvis bare man kunne sige til ham, at jeg ikke vidste, at det var det forkerte tog. Det har jo ikke engang været med vilje. Så du bare spurgte ud af toget? Ja. Og med den historie, så slutter vi den her video. Og så vil jeg godt sige tak, fordi I så med. Hvis I godt kan lide de her sandheder eller konsekvenser, giv den et like. Husk, at I gør at følge Kulien på hans kanal, og det kan I gøre i outroen, så kan I følge mig, og så trykke på klokken, fordi så får I notifikationer, hver gang jeg lægger en ny video op. I kan også støtte mig med 29 kroner hver måned, det gør jeg ved at trykke ned under, hvor der står bliv medlem, og så kommer kun federe content ud til jer. Til sidst er jeg ikke så meget at sige, tusind tak, fordi I så med. Lad os næste gang. Bye bye! Er du klar over, hvor mange gange jeg sagde ja og nej i løbet af spillet, det måtte jeg slet ikke. Dit røvhul! Jeg har helt glemt det! Straf! Au for satan! I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la!